Åh, så er jeg tilbage på den der orange, så er alting godt. Ja, lyserød nu. Ja, lilla. Så er vi dig eller hvad? Lyserød plejer ikke at være godt. Hvad? Lyserød er mega godt. Er vi der, Fauna? Nu gør vi det her. Ja. Nu gør vi det her. Nu gør vi det, gutter. Ja. Nu gør vi det. Nå, jeg er med Armi. Sådan der. Helvede der også. Fuck, han ser fedt ud i det der orange lort. Åh, nej, hvad er nu det her? Fuck, satan da, en van. Ej. Den der... Fuck. Helvede, René. Prøv at lige ved at slå mig ihjel igen, lige fra starten. Nej! Ja, sorry. Jeg mener det ikke. Jeg giver op allerede. På grund af fucking Lasse. Nej! Ideen var ellers fed. Hvad? Hvad sprang jeg af? Hvad I laver? Jeg sprang åbenbart bare mig selv. Ej! Nej. For helvede, René! Ej, men okay. Jeg lever. Jeg gider ikke. Jeg kan ikke lide det. Jamen den kan rende mig. Den kan rende, kan jeg. Fanden, jeg skal ikke ind i de rør, det kan jeg godt mærke. Holy shit! Ej! Hej, Farmius. Jeg gider ikke være med. Farmle. Nej, så kører de ind i væggen og flyver. Nej, fanden! Hvad? Sådan at du sidder og skal prøve at være smart. Du skal sætte det med holde nu. Det er dig, der skal holde. Er du fat det? Du kan lade være. Du, hvad satan? Ja, sådan er det. Ej, det er klamt det der! Man kan ikke gøre noget i det fucking rør, men nej, man kan bare. Intet gøre. Man kan intet gøre. Men altså! Hvad er det her for noget pis? Shit. Hvordan kunne jeg juke jer begge to der? Hvad er det for noget pis? Det her, det er et dårligt game. Ja, det er... Det er en dårlig bane. Det er fandme aldrig prøvet igen. Nej, det er ikke sådan. Jamen... Sådan. Jeg skal lige slå af, Brian. Det er noget at dræbe mig selv 8 gange. Okay. Nej, jeg lækker. Åh, hvad sker der? Åh, nej! Hvad er nu det her for noget? Ej. Ja, jamen det... Ej, var det rart, det der. Nøj, du... Ej, nej! Ja, tak. Jeg så det lige på minimappet. Pis! Og lort! Jeg synes, det er fedt, når vi skal helt klart spille kirken igen. Der var en halv meter, før jeg ikke var kørt ind til. The Runnable! Ja, så jeg skal... Så kører du bare lige ind i væggen. Det er da det, jeg skal. Det kan jeg da godt se på det hele. Det er da sådan, det skal være. Du skal stoppe nu, Lasse Rask. Lasse, han er færdig. De der rør der, de er ikke fede. Jeg kan ikke lide den. Nej, jeg dræbte mig selv flere gange, jeg blev dræbt. Sådan havde jeg det også. Jeg skal stadig inden komme og dræbe dig. Jeg kan starte med at prøve katter. Nej! Hvad fuck? Jeg kunne se, det ville gå galt, det der, men jeg tænkte, ah, måske. Satans. Jamen, mindst du var ikke den første, der røgnede. Jeg synes ikke, at den holdt den der med, at vi skulle være sammen om at få Lasse ud. Det var fordi, vi dræbte os selv. Ja. Jamen, det skal vi lige lade være med. Ja, så nu er det lige Lasse, vi skal fokusere på. Ja. Fokus, Lasse, please. Vi skal lige... Jeg kan godt tage en stor klovnedragt på, hvis det er, altså. Vi skal lige... Ej, det må du sgu ikke. Er du sindssyg? Så bliver den dislike i videoen. Åh ja. Killer clowner, det her. No clowns. Det er også brutalt, når jeg dræber jer alle sammen 6 gange. Okay.
Okay. Hvad er det med den på? Hvem er grøn? Det er den anden. Det er mig. Nej! Sådan, Brinka. Skal der være sød, Brie? Jamen. I en men vi ikke få noget at trykke på? Så er der alle mulige filtre på. Det ser sgu da sick ud. Nej. Jeg kan ikke lige fokusere på andet end bare og ikke køre. Okay, det der hårdt er, det kan jeg ikke køre med. Det er handicappet. Nej. Nå, det finder du ud af, at du har dræbt den 2 gange. Virkelig dårligt til det her med at være... Fauna! Hvad sagde du, Fauna? Fuck, jeg havde den bane her. Det er den værste lort. Den er fucking god. Okay, det er den lilla. Brian, det er den lilla, du skal gå efter. Ja, jeg går efter den lilla. Hvor er den henne? Den er der. Den kommer herom. Ja, jeg er på vej. Åh nej! Åh nej! Okay, det er fint. Fuck. Hvorfor ikke kører han? Han er bagved dig. Du kører ind lige om lidt. Ja, jeg skal sgu lige... Ej, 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 ej! Ej, men det er ikke fair, den her! Fauna! Nej! Hvad fanden? Hvad? Du presser mig over i René! Hvad fanden? Fauna, nej! Hvad skal der ske? I er altså ikke... Jeg er ret vild med den der plan. Flæk glas. Jeg prøver bare at holde styr på lasten, ikke også? Så må I fandme holde styr på jer selv. Åh. Ej, men hvor hører! Jeg kørte så fucking godt! Det gik så godt! Lige indtil Fauna slog mig ihjel! Lad af, det var sgu ikke mig. Det var det. Det var det. Du pressede mig over i et andet. Så, nu holder jeg lige øje med minimappet. Han er der. Godt. Han kommer herover. Ja. Jeg har ham. Det skal du ikke okay, sige, Fauna. Du skal ikke sige herover. Ja, er det. Ej, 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 jeg havde det så fedt. Jeg lå så godt i svinget. Jeg havde det for vildt. Og lige pludselig. Ej, René! Hvad fælder er det for noget, du har lavet? Ja, han ligger fælder. Han er en lille fældesvin. Du skal sgu da være med holdet, mand! Jamen, det prøver jeg at bruge. Men du har dræbt mig 8 gange nu, Fauna. Jeg har kun 6 liv, så det er... Jamen, det er bare, mand. Hvordan? Sådan. Du skal da være med holdet! Ej, René! Ej, René! Ej! Ej, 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 ej! Hold, René! René? Hold! Okay, René. Okay, det kan jeg godt mærke. Det er virkelig holdt mere, det kan jeg godt mærke. Hva? Jeg er fandme heller ikke på hold med nogen af jer længere, da. Du ligger udover det hele, så jeg hele tiden kører ind i dem. Hvad har jeg gjort, Fika? Hvad du har gjort? Spurgte du lige, hvad du har gjort, Lasse? Ja, okay. Jeg er god til spillet. Jeg er da ked af det, men altså... Ui. Det er jo løgn. Du er ikke god til spillet. Du er god til at have game mode, Lasse. Nej, Lasse! Ej... Fuck! Hvad fuck skal der ske, man? Jeg bliver okay. Så ked af det, ikke hva'? Jeg bliver simpelthen så... Okay. Det er OK, jeg klarer lige Lasse, ikke hva'? Stay! Ute! Hacks! Ja, du hacker. Jeg har det på video nu, Fauna, han hacker. Nej, men Fauna, jeg har det på video, han hackede der. Det var helt tydeligt. Hackede han? Ja, helt tydeligt. Report? Fik du det der på video? Det gjorde jeg.
Nej. Jeg er alle fire nu. Ses, jeg er ude. Jeg skal lige have ordentligt. Ses. Du skal bare være med det der. Jeg er bare så god, ja. Fuck dig, Lasse Rask. Fuck dig. Jeg er bare noget, der sker, mand. Lige igen en god band, Lasse Rask. Så irriterende. Han er bare noget, man er god net, men for første gang i hele mit liv. Hey, jeg fik andenpladsen. Fuck jer alle sammen. Fuck jer alle sammen.